Vi er i dag på besøg i Esbjerg, som huser en af vores e-sportslinjer i Tvægt. Kosmoskolen, som vi er på her, afdeling Bakke, startede en e-sportslinje op for 1,5 år siden. Og det skal vi ind og finde ud af, hvordan det fungerer i praksis, om de er glade for det. Christian, det første, det er, hvilke overvejelser gjorde I egentlig, inden I gik i gang med hele det her e-sportsprojekt? Jamen, man kan sige sådan grundlæggende, så var vores overvejelse den her med, at vi stillede os selv spørgsmålet, hvis e-sport er svaret, hvad er spørgsmålet så? Altså, hvad skal e-sport være svaret på? Hvad er det, e-sport skal kunne tilføre skolen? Vi har fire mål med at drive vores e-sportslinje. Det første mål det er, at vi har en ambition om, at nogle af de spillere, der er på vores e-sportslinje, de bliver blandt nogle af verdens bedste. Det næste mål det er, at vi vil give alle de unge mennesker, der er på vores e-sportslinje, en indgang, der er så god som muligt til ungdomsuddannelserne. Det tredje mål, vi har, det handler om, at vi gerne vil bevidstgøre børnene, eller de unge mennesker, om de læringsstrategier, de bruger, når de dyrker e-sport, så de kan tage de læringsstrategier med ind i alle mulige andre sammenhænge, hvor de skal lære. Der er rigtig meget i e-sporten omkring vedholdenhed, omkring kommunikation, omkring samarbejde, omkring rolleafklaring osv., som godt kan overføres til andre ting i skolen. Og det vil vi gerne åbne elevernes øjne for. Det fjerde mål, vi har med at drive vores e-sportslinje, det er, at vi vil gerne skabe forbindelser til nogle erhvervsvirksomheder og uddannelser, som rent faktisk efterspørger arbejdskraft fra e-sportsmiljøet, altså efterspørger unge mennesker på vej ind i ungdomsuddannelserne, ude i arbejdslivet, som har nogle af de kompetencer, som e-sport fremmer. Så vi har nogle klare mål med, hvorfor vi tilbyder e-sport på Kosmoskolen. Hvis vi så snakker om, hvilke følgeeffekter det har haft, hvad har været den største mærkbare effekt ved at have en e-sportslinje? Jeg vil sige, at den største mærkbare effekt, den har vi set i forhold til målingen af elevernes trivsel. Altså, de elever, vi har på e-sportslinjen, sidst vi lavede en trivselsmåling på dem, der svarede 100% af dem faktisk, at de oplevede at være engageret i hverdagen. En meget, meget høj procentdel af eleverne, de svarer også meget, meget positivt omkring det her med glæden ved at gå i skole og engagement for skolen af. Så det tænker jeg, det er helt sikkert det, der gør den store forskel også i elevernes liv, men også på skolen. Det er det her engagement, at når vi samler nogle unge, som er dedikeret i det her tilfælde inden for e-sport, så sker der meget noget magisk, når de både får lov at dyrke e-sport sammen, men også gå i klasse sammen. Det kan jeg jo se som leder, når jeg går ind i klassen, eller er omkring klasserne fra morgenstunden, og så hører, hvad de for eksempel taler om. At så er der det her interessefællesskab. Hvis vi så snakker i forhold til kompetencer, hvad er det for nogle kompetencesæt, I føler, I udvikler i den her udskolingsfase? Altså, jeg tror, at der er, eller jeg er sådan set ikke i tvivl om, at der er nogle kompetencer, som det at dyrke e-sport, man kan sige, det at dyrke e-sport, det udvikler i sig selv nogle kompetencer hos eleverne. Jeg tror, at vores vigtigste opgave, det er sådan set at åbne elevernes øjne for, at de så også udvikler de kompetencer, og at de kan bruge dem i andre sammenhænge. Og der er det klart, at for eksempel det faktum, at vi har trænere for Tvægt e-sport, som også er dygtige til at gøre det, som er dygtige til at arbejde med eleverne, ikke alene i forhold til at blive god i spillet, og styrke egenfærdighederne, men også at have en ordentlig og præcis kommunikation med hinanden, og arbejde på at få et velfungerende samarbejde osv. Nu har I jo oplevet succes i forhold til at starte en e-sportslinje. Ja. Hvad vil dit råd være til kolleger i den samme branche, som forsøger sig på lidt af samme? Altså, mit allervigtigste råd, det er, at man skal gøre sig klart, hvorfor. Altså, sådan at vi ikke bare laver et e-sportstilbud for at have et e-sportstilbud, men at det er vigtigt, at man gør sig nogle overvejelser om, hvorfor har man tilbuddet, og hvor er det, man gerne vil flytte, hvilken retning er det, vi gerne vil flytte de unge mennesker i.
Det tænker jeg, det er det vigtigste råd at give. Og så er det også vigtigt for mig at sige, at det handler selvfølgelig også om at finde en samarbejdspartner, ligesom vi nu har jer, som rent faktisk er i stand til at flytte eleverne og er yderst kompetente i forhold til det, fordi mange af de unge, vi får ind her, de er så dygtige selv, så vi kan ikke sætte hvem som helst til at træne dem. I forhold til det faglige niveau, som eleverne starter med, hvad er den mærkbare effekt? Rykker de sig, og i så fald er det noget, hvor man kan sige, der er en fremtid for dem? Jeg vil sige, dem, der har den rigtige motivation, de kan komme rigtig langt. Og vi ser også, især her på Kosmoskolen, afdeling Bakke, hvor vi har nogle stykker, som kom ind med et håb om at blive rigtig dygtige, og deres motivation har også gjort, at de er kommet enormt langt på det, nu har været halvandet år. Og vi kan måle deres, vi tager for eksempel facet ranks og sådan ting, og måler deres improvements eller forbedringer. Og der kan vi helt sikkert se en fremgang i forhold til CS i hvert fald, både på det kommunikative plan, men også på det individuelle plan. I forhold til at inkorporere e-sporten i den daglige skolegang, hvordan føler du samarbejdet med skolen, det fungerer? Selve skolen er enormt opbakkende i forhold til vores idéer og informationer i forhold til det, vi laver her i lokalet. Men jeg synes også, at de almindelige lærere, som underviser matematik og dansk osv., de er også enormt spørgende. De fleste af dem i hvert fald kommer ind og spørger nogle gange, hvad er det CS er, og hvordan kan vi implementere det i undervisningen, sådan at eleverne også synes, det er sjovt at skrive et essay lige pludselig på tre sider, ikke? Så at opbakningen er der fra lærerne er en rigtig god ting, men også selvfølgelig også for skolen og ledelsen og det hele, ikke? Tror du, der sidder nogen herinde i lokalet, som kunne blive fremtidens store stjerner? Det er selvfølgelig svært at sige, men altså, vi har da et godt øje til nogle stykker, som i hvert fald har potentialet, og om de så kan blive ved med at have den motivation, som de har, så er der ingen tvivl om, at de kan nå rigtig langt. Så ja, jeg vil nok vunde posten at sige, at inden for 2-3 år, så har vi nok i hvert fald et enkelt eller to talenter, som er på vej frem på den professionelle scene. Som klasselærer for udskoling. Hvordan har det været at få en e-sportslinje i forhold til den daglige klasse? Der er selvfølgelig nogle ting, som er anderledes. Fordi de har noget fælles. Det fællesskab, man måske nogle gange skal starte med en klasse, det er der allerede. Vil du vurdere, at du har fået nogle gladere elever, at I har fået en e-sportslinje? Man kan se på nogle af de elever, som da de kom her, man kan se på deres tidlige papir, sådan noget, har været skoletræt, så har vi fået det for langt de fleste tilfælde, fået nogle elever, som er glade for at gå i skole. De er virkelig glade for at gå i skole. Altså det er ikke sådan, vi har, de kan godt være sure og trætte, men vi har aldrig sure mine over noget. Så jo, jeg synes, vi har fået nogle elever, der er mere tilfredse med at gå i skole. De kan faktisk også se en mening med at gå i skole. Og det er ikke altid, udskolingselever kan det. I forhold til, hvis man siger sådan noget som smitteeffekten og så videre. Er der nogle historier, som her på Kosmoskolen, som du kan fortælle, at er en direkte effekt af at de har fået den her e-sportslinje? Altså, vi kan se nogle af de elever, som ikke har været anerkendt for, hvad de egentlig kunne på andre skoler, fordi de har været sådan nogle stille drenge, som hende er gået stille med deres hobby og ikke lærer noget. Der er nogen, der har fået en faglig succes af kom herud. Og vi kan også se, at det har givet noget liv til skolen, fordi nu har vi for første gang i al den tid, jeg har været her, der har vi faktisk to spor i faktisk alle klasserne i udskolingen nu, 7., 8. og 9. Og det har vi ikke haft før. Det giver noget mere liv, det giver også et andet liv, det gør det.
Så det blev en mere levende skole. Har I inkorporeret e-sport i mere end bare e-sportsundervisning, men altså i den daglige skole? Vi prøver, når det giver mening. Men i stedet for, at det var en eller anden begivenhed, de skulle analysere, så har vi sat en reportage, altså en eller anden trafikuheld, eller så har vi sat dem til, jamen her er en Counter-Strike-kamp, lav en reportage af den. Kom ind under huden på den. Hvad er det, der sker med spillerne? Hvad sker der med tilskuerne? Hvad sker der der? Altså, brug den derinde i, ikke? Men vi har faktisk også prøvet nogle af de metoder, som de spiller efter derinde, ikke? Altså omskiftningsparatheden, hurtigheden, det der at tage en hurtig beslutning, tage en rigtig beslutning, har vi også prøvet at inkorporere der lidt i undervisningen. Men vi er jo et eller andet sted pionerer i det der, og der er ikke så meget litteratur beskrevet i det nu, så vi er sådan lidt på, vi danner faktisk vores egen lille små teorier om, hvad der virker og ikke virker. Og det er jo det, der er det spændende, ikke? Og nogle af de ting, som er deres styrker, når de spiller, er også noget, de kan tage med i undervisningen og omvendt. Det ultimative succeskriterie, det vil være, at vi om 2-3 år har en eller flere spillere, som rent faktisk lever af at dyrke e-sport. Så vil jeg jo nyde at sidde og se dem spille et sted og tænke, at vi har været med til som skole og sammen med dem, vi arbejder sammen med, sammen med Trick D-Sport, og bringe dem derhen.